Velkommen til Softpartner. Jeg kunne godt tænke mig at vise et smart system, vi har lavet til styring af gentagne faktureringer, abonnementer. Rigtig mange virksomheder i dag gør det jo, at de har et Excel-ark, eller de har nogle faste ordrer liggende, hvor når man så når frem til den pågældende måned, så vælger de at taste de her abonnementer, de her fakturer igen. Og der er selvfølgelig mulighed for, at det kan gå lidt galt, man kan glemme nogen, og der er 2 systemer, man skal vedligeholde. Vi har så udviklet et lille system, hvor vi er inde på kundekortet, altså på debitorkortet. Her der har vi så sat en ekstra knap ind på, hvor det er, at vi har abonnementer liggende indenunder. Det her, det er de kunder, eller de abonnementer, som den her kunde, Kombiboer, har. De har, altså vi kan se her, 2 BOS-systemer, men jeg tror, vi skal prøve at oprette en ekstra maskintype, eller en ekstra abonnement, der skal gentages faktureringen. Så hvis vi går ned og finder vi kan sige, at de skal så have en Toshiba Rens 300 mere her. Og vi går videre hen, og så fortæller vi, hvor ofte skal den her faktureres. Jamen, det skal den bare en gang om måneden. Og vi kan så sige, at det skal være fra i dag, eller vi kan så bare sige, at det er fra den første i ordenen, som er måske mere interessant. Og den her, den slutter ikke. Hvis der er abonnementet til at høre op, så kan vi så taste det her. Og så vil systemet selv udregne en refusionsopgørelse, som man får afregnet for det, man skal indtil aftalen den slutter. Her der kan vi så sætte på, hvor mange af vi har af de her rensemaskiner. Vi siger bare, at vi har en enkelt. Prisen for den her, kan vi jo så sige, men vi har en aftalt pris på den her, som er 4500. Vi kunne også bare have givet noget rabat, hvis vi gerne ville det. Som I kan se her, yderst til højre, så har vi også notater, som følger den enkelte. Og der kan vi så sige her, at vi kan så sige, at den her maskine, den står på første sal, ikke? Så kunden ved, når vi sender fakturen, hvad er det for en maskine, vi faktisk taler om her. Vi kan også skrive et serienummer ind, om vi vil, eller skrive nogle andre informationer. Det vil jo så komme til at komme fast med ud på fakturen, når vi skal til at fakturere den. Hvis vi går op og kigger på en af de andre maskiner, så vil vi se nede i bunden på den enkelte maskine. Hernede der kan vi så se, at sidste måned, at den blev faktureret, det var i juni, og det blev den 2013. Og vi kan også så sige, hvad er så den næste fakturadato? Det er så i august, og det er 2013. Og perioden start og perioden slut, det er simpelthen det, der kommer til at stå på fakturen. Og vi kan også se, hvad det er, der er skrevet af notat ind her. Der er kommet lidt kluder her, kan man så sige, som jeg har skrevet, men det kan vi jo så se, når det kommer frem, og det er det eftersyn, der udføres efter nogle gældende regler eller bestemmelser. Og der kan man sådan opbygge den faktura, man kunne tænke sig at skrive, sådan så det bliver pænt og nydeligt og korrekt. Vi kan så se herinde, at vi har jo flere kunder, og hver enkelt kunde kan jo have sine egne abonnementer. Det er jo ligesom ideen med det hele her. Jeg tror, jeg vil prøve at vise, hvad for nogle abonnementer, der ligger og venter på at blive faktureret. Vi har herunder periodisk, har vi så sat 2 ekstra menupunkter ind. Den ene, den hedder tjek månedens abonnementer. Det betyder faktisk, at vi kan gå ind og sige, jamen vi vil godt lige have en udskrift inden, for at så se, om vi har glemt nogen, eller hvordan det egentlig ser ud for abonnementsfaktureringen i august måned. Her kan I så se, at Kombiboer, de har 4 abonnementer. Det var faktisk også det, som vi havde sat ind. Og den sidste, vi havde sat ind, kan I se, den Toshiba rengøringsmaskine, den koster så 4500. Det var faktisk den, vi havde sat ind der. Så er der en kunde mere, der hedder Claus Hansen. Han skal også have abonnementer. Og det vil sige, at vi samlet har abonnementer her for 39.890. Jeg synes, det ser godt ud, så lad os bare sætte gang i oprettelse af de her ordre. Og når vi går ind i systemet her, kan vi så sige, at vi vil gerne have oprettet de her ordre i C5, og det kommer så til at ske nu. Til at starte med, så får vi lige lavet en lille kørsel, som laver den her udskrift, så vi kan så se, at det er for 39.890. Og når vi nu går op i
økonomisystemet heroppe i ordersystemet, så vil vi se, at kombibord her, der er oprettet, nu ligger der nogle gamle order herinde også, men det må være den her, som vi kigger på her. Og der kan vi så se, der ligger nu 4 order med, eller 4 linjer med de maskiner, der skal lægges ind, og vi kan da se, hvad der står på notatet. Så står der her, først så står der perioden, som den er gældende for, det henter den over for abonnementssystemet, og så henter den også det her notat, vi har sat ind. Sådan er det. Hvis vi skal fakturere denne, så kan vi jo gøre det, som man nu gør igennem Word og PDF, men så den her, den vil vi gerne have faktureret. Der kan vi så sige der, faktura, og den kunne vi godt tænke os at få skudt afsted. Og så siger den, at saldoen den er overskredet med det, men det kan vi godt acceptere, det er i orden. Lad os bare gøre det. Vi er flinke i dag. Og så ligger fakturen her klar til at blive sendt afsted til kombibord. Og når vi så kigger på fakturen, jamen så er den udfyldt efter alle kunstens regler, som vi nu har bedt om, at vi godt kunne tænke os, at den bliver gjort. Det var faktisk det, som jeg vil fortælle om abonnementssystemet. I er velkommen til at ringe til os, eller få det demonstreret igen. Vi glæder os til at høre fra jer. Tak for denne gang.